Hej, jeg hedder Daniel, jeg er 21 år, og jeg studerer på Copenhagen Business School. Jeg startede her i august 2011. Derudover er jeg selvstændig. Jeg kører min egen BIX, og derfor kan jeg selv bestemme, hvornår jeg skal arbejde, så lektierne ikke tilsidesættes på grund af det. Det jeg laver primært er at tale med folk, vække folks interesse, og så har jeg nogle produkter, som er problemløsere for folk, hvis man kan sige det. Og når man sådan går og ens arbejde måske består i at snakke med folk, så kan man jo både løbe ind i nogle man kender og nogle man ikke kender. Og det at vække nogen man ikke kender interesse, kan for nogen måske være lidt svært. Fordi hvis man har sit eget firma, og man så vil fortælle om det til folk, eller man vil gerne introducere folk for det, så har man måske en tendens til at plapper løs om alle de gode ting der er, og man er helt vildt glad for det, og det kører bare helt vildt godt, og så er der det her, så er der det her, så er der de her produkter og sådan noget. Men hvis man gør det, så og ens formål ensat er at vække deres interesse, så man kan invitere dem til en præsentation af sit firma, så har man jo nærmest allerede givet dem mulighed for at danne sig en mening om, hvad det er for noget, om det overhovedet er noget for dem. Og det kan man egentlig først, når man har været til en præsentation af produkter og firma. Så det er lige den fase at skabe interesse, når man står der, og få folks visitkort eller telefonnummer, så man kan invitere dem til en præsentation. Det kan for nogen måske være lidt svært. Men det sådan grundlæggende handler om, når det er sådan en kold kontakt, altså en man ikke kender, det er jo, at man siger så lidt som muligt. Og lad dem stille nogle spørgsmål, og så svare med så få oplysninger som muligt. Og for at fortælle om det, så oplevede jeg en lille episode i dag, hvor jeg var nede og cykle, en cykelhandler. Jeg skulle have en ny cykel, og så spurgte jeg sådan på den cykel, der jeg kiggede på, om man kunne sætte sådan et skilt på, det jeg set man kan få, hvor man så kan skrive en hjemmeside. Så spurgte jeg, om man kunne. Ja, det kunne man godt, det kunne man godt få lavet. Jamen, det er fint nok, super. Sådan, så fik jeg lige lov til at køre en tur på cyklen og mærke, om det var noget for mig, og jeg synes, den var rigtig god, cyklen, og jeg kunne da godt tænke mig den, men den kostede lidt mere, end hvad jeg var villig til at give for den. Entaget. Og så er det så, jeg siger, at jeg ved ikke lige, det er sådan lidt, når man er selvstændig, så jeg ved ikke lige, hvor mange penge jeg har tjent til mig selv den her måned her. Det skal jeg måske lige få et overblik over. Så kan det være, at jeg lige vender tilbage. Og så kiggede ham ekspedienten. Han stod sådan nede på gulvet og rodede med den. Rejser han sig op sådan, er du selvstændig? Hvad laver du? Jamen altså, siger jeg sådan, jeg snakker med folk, og jeg hjælper blandt andet mine klassekammerater med at tjene nogle flere penge om måneden. Okay, hvad laver I? Sådan noget. Men det bestemmer man lidt selv, så det er meget cool. Så siger han, er det sådan en tastearbejde, eller er det sådan, hvor man bare kan sidde og lave det derhjemme? Så siger jeg sådan, ja, det kan du faktisk godt gøre, det bestemmer du selv. Så, men hvad er det for nogle, er det produkter, eller hvad er det for? Så siger jeg sådan, jamen altså hvad kan man sige? Det er jo svært at sige sådan lige på stående fod, sådan kort, siger jeg så, men det er nok noget, hvad man nok kalde det for problemløser, vil jeg nok kalde det for folk. Altså sådan løsninger, er det sådan noget IT-løsninger og sådan noget? Nej, det er sådan mere løsninger til dem selv. Siger sådan i en tid, hvor der er meget forurening og stress, så kan folk godt være interesseret i noget til dem selv. Og så siger jeg sådan, men forresten, den cykel der, den er sgu meget god, det kunne være, at jeg skulle købe den alligevel, og så var han sådan, okay, jamen, og han spurgte sådan stadigvæk lidt ind til det, og jeg prøvede sådan, og det kan selvfølgelig være svært, men jeg prøvede selvfølgelig
lade med at afsløre for meget, og det gjorde jeg heller ikke, fordi at det var sådan, at da jeg sagde, at jeg var selvstændig, og jeg lavede de her problemløsere, så lød jeg være med at snakke efter det. Jeg siger bare, at når jeg er selvstændig, og jeg hjælper for eksempel mine klassekammerater med at tjene lidt ekstra penge. Så er det bare med at holde kæft, fordi pausen betyder ikke, når ham jeg står og snakker med, vil nok gerne høre noget mere, og jeg nok derfor skal snakke videre. Det kan man måske godt sige, den betyder, fordi for det sådan, resultatet af det, er jo, at når du stopper med at snakke, så kan det godt være, at man forventer, at du fortsætter. Og så sådan, hvis I begynder at spørge lidt ind til det. Og det endte som, at jeg faktisk købte cyklen. Den var jo god nok og sådan noget. Og jeg lod det sådan lidt være. Snakkede lidt om de ting, der var i forretningen, eller om man kunne det med cyklen, eller det og det og sådan noget. Og vi fik så gennemført betalingen, og siger sådan, nå forresten, hvis du kunne tænke dig at høre om det, så har jeg en visitkort lige her. Nå jamen, det kunne være spændende. Og så rækker jeg det frem og siger, nå men så skal jeg jo også have dit. Nå mit, siger han sådan. Siger han, ja det skal jeg. Så jeg fik visitkortet, og så er det jo bare med at kontakte ham. Så det grundlæggende handler om, det er at sige så lidt som muligt. Skab deres interesse, lad dem spørge ind. Fordi de kan bedre danne sig et overblik over, om det er noget for dem, når de kommer til en præsentation. Så hvis det kan lykkes for mig, så kan det nok også godt lykkes for dig. Good luck.